Sidste uge, der manglede jeg den her lille Ben White for at fulde mit Arsenal hattrick, og det skete ikke. Og følelsen, da jeg ikke så Ben White poppe frem i det sidste playback, jeg tænkte, det kunne blive værre. Så jeg spil mod Liverpool den her weekend og tabte 4-0, og jeg tog fejl. Det kunne blive værre. Men heldigvis, så var der noget til at løfte mit humør. Jeg støtter på kanalen PT selvfølgelig, den er fænomenal. Dog er det stadig over halvdelen af jer, der ser det her video, der ikke er subscribet i forvejen. Så det vil selvfølgelig gøre det endnu bedre til jer, der ikke allerede har subscribet, at I lige gjorde det. Det er gratis. Og derudover så er jeg nu kun et par dage fra at skal udgive og release mit nye merch. Det glæder mig også ind til meget til, men det var det faktum, jeg fik rang 1 i Weekend League, der lige var prikken over i'et. Velkommen tilbage til rang 1 rewards. Fik jeg muligvis 5 free wins i streg den her weekend? Ja. Er jeg ligeglad? Ja. Er Mbappé på Team of the Week, og jeg har fået ham i rød før i tiden? Ja. Ja, det er svaret på alt, åbenbart. Og det her, det er rewardsene, det har I set, okay? Vi er vant til rang 1 rewards herinde. Nu skal jeg ind, og så skal jeg jo på skattejagt, føler jeg, fordi vi skal jo finde Team of the Week. Og jeg ved, Mbappé han er der. Og så, ja, selvfølgelig, den gode Joachim Mæhle er det også der. Ellers ikke noget sådan fremragende. Sara tror jeg kunne være en god supersop, Martinez Premier League. Men Joachim Mæhle, selvfølgelig målet. Han hostede mig også på Twitch den her weekend, så det vil være god stil lige at... Og lige at få ham i rød, så skal han nok få en plads på bænken. Det lover jeg, Joachim. Men den der Mbappé, ham vil gerne have. Kane, det er foder. Sara super sub. Mæhle, han er bare god, okay? Så lad os se, om vi kan få Joachim Mæhle. Nu fik vi ikke Ben White sidste uge. Det var 81 rated. Selvfølgelig så målet Kylian Mbappé for hans 4 mål i, ja, landsholdspausen for Frankrig. Så EA, lad os se, kan I give mig Mbappé endnu en gang? Her der ser vi... Absolut ikke noget. Vi får 3, der er 81 rated. Ikke nogen af dem hedder Joachim til fornavn. Altså, det ved jeg selvfølgelig ikke. Skal vi se? Christoffer? Nope. Undrej? Ikke rigtigt. Og Steffen? Så ikke helt Joachim. Men vi tager Trimmel. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør vi. Og vi tager forhåbentlig også en lille Mbappé. Martinez. Altså, det er jo ikke noget fremragende, og jeg forventer da heller ikke Mbappé på mig frem, men jeg er da skuffet over ikke at se Joachim Mæhle. Efter det der med Ben White i sidste uge, at vi ikke fik ham. At vi ikke har fået Mæhle endnu, er jo kriminelt. Så EA, lad os lukke af på den. En lille Joachim, virkelig? Hvad er jeres problem? Nå, jamen, så tager vi da Shaqiri, I guess. What? Legit ikke nogen Joachim Mæhle? Nå, jamen, okay. Jeg vil ikke sige fair nok, fordi det er overhovedet ikke fair. Jeg troede næsten, igen, det burde være garanteret. Men nej, vi får Martinez 2 gange. Men Mæhle, 0 gange. Mbappé, 0 gange. Han var der ikke i rød. Han kunne ellers godt være tiltrængt i rød, fordi... Well, jeg har ham ikke på det her hold. Jeg brugte det her hold til at give free runs ud. Fordi jeg er good guy. God karma. Det ramte ikke. Jeg vil selvfølgelig stadig pakke ham i vores Team of the Week packs. Men på det her hold, der har vi altså Mbappé. Han er første ejer. Jeg har allerede pakket ham en gang. Så havde det været for meget at pakke ham 2 gange. Måske. Men det er stadig en mulighed. Det skal vi ikke glemme. Vi har 2 Team of the Week packs. Og en 125. Så det er ikke usandsynligt, det sker. Jeg tror bare ikke på det. Men han kunne da være fint lige at lige få den her væk. Lige upgradet til 92. Rød ikke længere muligt. Men det her hold. Der er sket lidt siden sidst, altså vi har rokeret rundt, det her var ikke formationen, så fik vi lavet den her Nettes SBC, som er aldeles fremragende, kan anbefales, den er ude sådan 60 dage. Foder er dog sted siden sidst, så derfor så er det nok sådan en, vent, altså hvis I ikke behøver at lave den, eller ikke føler, jeg er tvunget til at lave den med det samme, så er det fint, så kan I bare vente, og så få en masse untradable spillere, og så bruge dem i den her SBC, for jeg synes virkelig, at han er god. Så solgte vi McQuinnas inform, vi solgte Vinicius, fordi vi kunne lave Nettes for sådan 20k, og så var der lige pludselig coins derovre til at købe ingen andre end Neymar in form. Ikke de vildeste stats, men som sagt, jeg fik også 5 free wins, så de kampe blev ikke spillet. Så var der 2 kampe, hvor folk quittede på kickoff. Så er det faktisk minus 7, så er det faktisk 8 kampe til Neymar. Og så har han været en del 9 mål. Så det kunne da være bedre, men jeg synes stadig godt, men jeg er Cruyff. Første gang jeg køber en spiller, hvor han har overlevet så lang tid, som han har. Josep jo, alle dem der, de røg, altså R9, de røg efter en enkelt weekend. Cruyff han er kommet for at blive, og jeg har ikke lyst til at sælge ham. Det har jeg simpelthen ikke. Så jeg ved ikke, hvad planen er. Nu må vi se, hvor mange coins vi får efter rewards. Og hvem ved, en lille Mbappé vil betyde... Hvis jeg fik Mbappé i Team of the Week packen, vil jeg så bruge ham, eller vil jeg bruge coinsene på noget andet? Det ved jeg ikke, for der er sikkert nogle spillere, man også godt kunne tænke sig at prøve. Men Mbappé i en form er jo så også en af dem. Så det ved jeg ikke. Lige nu der ved jeg, at vi har 174.000. Lad os sørge for, at det tal ryger lidt opad. For det vi har trods alt lidt packs her. Har vi smukkig? Ja, dem har vi åbnet. Vi åbner også sølv. Ja, sølvpacksene, dem previewer vi altså også. Ikke altid, det går lige godt, men vi skal have i oppe på et eller andet tidspunkt. Nu har vi 2 Team of the Week packs og en ultimativ 125, hvor det kan sælges. Min klub er efterhånden ret tom. Normalt ser vi sådan nærmest kun dubletter. Den her gang, der ser vi ikke walkout. Vi ser illicit. Fedt. 84 rated. What? Nå, normalt plejer vi bare at se sådan 20 dubletter. Den her gang, ja, prøv at se. Jeg har nærmest tømt alt i klubben. Okay, jeg har stadig 12 dubletter, men det er bedre. Nu, vi lavede de der passing packs der, de var også elendige, men stadig. Får en inform, der er stadig, ja, som sagt, dubletter, men det kunne være værre. Hvordan er han? Hvordan har jeg fået ham? Det var måske i det der passing packs, faktisk. Well, går nok ikke for det store.
prøv at sælge ham. Ilicic, væk med ham. Aspi, væk med ham. Acerbi, væk med ham. Pulisic kunne få team of the week. Jeg ved ikke, om han kan stige i pris af det. Det er jeg ikke helt styr på. Og jeg ved, går de her for noget? Sådan rare spillere? Nej vel? Ej, jeg tror godt, vi kan tælle os at kviksælge det sidste. Så ikke de vilde coins i den der lille inform til at trække det op. Det er okay. Men her i, der er jo potentiale. Selvfølgelig får vi Mæle, så sælger vi ham ikke. Får vi Mbappé, så ved jeg ikke, om vi sælger ham. Men en Harry Kane for lidt gode coins. En Martine skulle gå for lidt. Hvad siger vi? Sara, det må også være gode coins. Ham havde jeg slet ikke tænkt over. Ham vil jeg også gerne have haft i rød. Nå, vores første spiller pakket i vores nye Copenhagen Volta Kit. Jeg mener, I kan købe det inden I, til folk, der spørger. Hvis der er nogen, der spørger. Ellers er det en kæmpe spurt. Der er nogen, der har spurgt på stream, hvor man kan købe det her kit. Og hvis I ikke ved, hvad det er for en trøje, så er det den her trøje, som jeg fik, fordi jeg er en del af Copenhagen Volta Squad. Så jeg tænkte, det var lidt frauderi, hvis jeg ikke købte trøjen. Men jeg tror, jeg kan købe den inde i store, inde i butik. Jeg kan lige vise det bagefter, og den kostede så 10.000. Jeg ved ikke, om de stadig er der. Det håber vi. Bagved kunne der ligge en lille Joachim Mæhle. Nej, det kunne der da selvfølgelig ikke. Men for Sara, det må da alligevel være nogen. Hvad? Virkelig? 20k, det her marked er simpelthen for mærkeligt. Men i det mindste, så er det ikke discard. Jeg havde da håbet på, at han... Ja, vi snakkede sådan 30-40k, men svag fod må trække ned. Træn for liste. Kviksel, eller hvad? Ved du hvad, vi prøver at sælge, se om det kan betale sig. Væk med ham, og væk med Sakala her. Og så har vi jo heldigvis stadig en enkelt pakke tilbage, der forhåbentlig lige kan fodre os nogle coins. Kan vi se noget fransk? Svaret var nej. Vi ser en Bardi. Fedt. Mæle. Hvordan? Vi har fået ham og ham her. Vi har fået to gange hver. Selv i playerpicks. Legit ikke nogen Joachim Mæle. Hvor jeg vil sige, hostet, det var også meget. Så det havde måske været for meget det gode, hvis det bare kunne fortsætte. Både for Joachim Mæle host og for ham i rewards. Men jeg synes, det havde været fint. Det synes jeg. Men jo, vi prøver da endnu en gang sælge de her tre. Eller så siger vi nok bare velkommen til 30.000 coins. Og ja... Yeah. Det er ikke fordi armene er op over hovedet i hvert fald. Men det var de, dengang jeg så, at du inde i det her. Var det til? Nej, klassisk. No. Hvor er det henne? Er de væk, eller hvad? Eller er det hernede for enden? Nej. Måske er det den, der hedder bykort. Det kunne være. Skal vi se? Damn, det var det. Hvis I går ind i butik og trykker gennemse, så bykort, den er her sjov nok ikke, fordi jeg har købt den, så kan I se de forskellige trøjer. Og nu, hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg, at vi har været ret heldige med vores Copenhagen. Den der Stockholm, nej. Rom er fed. Men ja, København, nej, og Rio, og det er også på grund af Brasilien. Okay, Paris fed. Ikke stor fan af Oslo heller, New York lidt rodet. Nej, Madrid heller ikke. Okay, London, men to be fair, London, det er bare den samme. De har ikke engang været kreative med en ny en. Helsinki også lidt random. Jeg synes faktisk virkelig, vi har været heldige med vores Copenhagen Volta, tror jeg. Så ja, hvis I vil have den, så ligger den hernede. Okay, de udløber om 40 dage, så I har ikke travlt til at skrabe de 10.000 coins sammen, men det var bare lige kort information. Hehe, hvis I forstår den. For det er et kort. Eller det er det. Nej, det er det ikke engang. Den tror jeg. Så giver det slet ikke mening. Til alle dem, der har spurgt om instrukser den her weekend. Fordi jeg faktisk har ændret lidt i det. Jeg opdater lige hurtigt. Vi har også gjort, by the way, så Mbappé nu spiller kanten i meget angreb. Det er en helt anden side af sagen. Jeg har valgt at sætte min dybde lidt op. Så ja til jer, der er sådan, har set recap og så videre, hvis jeg ikke fik nævnt det der i. Dybden op på 65, vi er nærmere snart 70. Men jeg har åbenbart fundet ud af, at hvis du sætter den op på 70, så laver de automatisk offside-fældet. Og så lejede jeg med det her pres efter mistet bold. Og det var kaos, det var håbløst, der var ikke noget tilbage. Så vi har den ved pres ved dårlig berøring. Og det ændrer vi nok ikke på. Men det var bare lige den lille update i forhold til holdet, taktikker, alt det der. Trøjer åbenbart også. Ring 1 rewards, well, det kunne være bedre. Men hvad bedre end lige at trække den her video op, end endnu en icon pakke, fordi det gør jeg åbenbart, hvad man ikke gør for at give jer noget content. De er jo så dyre, de her packs. Det er jo helt sindssygt. Et 85, et 86, et 87 og et 86 hold. Det skal vi indsende. Og I kan se, jeg har 200.000 coins nu. Så det har jeg ikke råd til. Så derfor skal jeg sælge noget. Det kan være. Det er lidt synd, hvis Neymar ryger igen. Så det kigger jeg lige på, men det er nok det, der ender med at ske. Og så får vi altså lavet den her pakke og smidt den ind til, ja, endnu her. Så til sidst i den her rewards video. Udløber simpelthen om 19 timer. Okay, så jeg skal også skynde mig. Og det værste er, at du ved bare, lige så snart den udløber, så kommer der bare noget nyt content. EA vil have, at du smider alt dit foder ind i. Og lige pludselig, bang, så er din klub tom. Så er det fredag, Black Friday, PAX. Hvem hopper dog på den og køber PAX? Ja, det gør jeg. Men ja, jeg får lavet en icon pack, og så er vi tilbage. Forhåbentlig inden for 19 timer. Det var lidt dumt at indsende sådan 3 ud af 4 hold. Og så bare miste alle coinsene. Men det vil være typisk mig. Så ja, videre til fremtiden, hvor jeg har lavet den her icon pack. Og cirka 16 timer senere, jamen så er SBC'en færdig. Og jeg har ikke brugt 16 timer på at lave den, hvis jeg var i tvivl. Men det sidste hold, det skal indsendes. Og så kan vi ellers få åbnet endnu en
baby icon pakke. Første pakke, der så vi så brasiliansk. Roberto Carlos, god spiller, bruger ham. Om det kan fortsætte, det ved jeg ikke. Men jeg er spændt, jeg er nervøs. Det har faktisk, det har virket før i tiden, så vi gør det lige igen. Hvis I noget til den her del af videoen, I ikke har smidt et like, smid et like på videoen, og så kommer der bare et eller andet ekstra godt packlock. Jeg kan mærke det. Det virkede tilbage i tiden. Vi prøver igen. Og jeg måtte altså ofre Neymar inform for at lave den her SBC. Så jeg håber virkelig, at der ligger noget godt her i EA. Så ja, nu er det tid. Der er nogle spillere, man rigtig gerne vil have. De hedder Cruyff, de hedder Eusebio, de hedder Pelé, Vieira. De kunne også for den sags skyld gå an. Garincha. Og så er der selvfølgelig nogle andre Arsenal-spillere. Der også vil være fine at have. Henry, Dennis Bergkamp, sådan nogen. Der tæller Vieira selvfølgelig også ind under. Så EA, lad os se. Jeg offrede Neymar. Jeg offrede en hel del. Det var en dyr SBC. Vi fik brasilianske sidste uge. Jeg kunne godt tænke mig sådan et godt flag igen. Så vi har åbnet. Vi er spændt. Hvad siger vi? Måske noget brasiliansk igen. Holland. George Best. Oh. Hey, let's go. Okay. Hvad det her? Okay, jeg ved godt, det er et af de der lande, hvor der ligesom kun er én god spiller. Så det er sådan lidt øv, at der ikke er flere muligheder. Men vi tager en George Best. Er det det bedste, vi kan få? Ha, nej, men det var heller ikke sjovt. Men det er bestemt en god icon. What? Også nogle stats, han render rundt med. Jeg frygtede lige for England til at starte med. Det kunne have gået rigtig galt. Rio Ferdinand havde været lun, men George Best. Syg dribling, syg pace, godt skud, aflevering. Jeg har åbnet to icon packs. Og begge to har været gode. Han er legit over 700.000. 4-4 komboen selvfølgelig. God udholdenhed. Det er adrethed 94. Selv høj finishing. God damn. Teknisk dribler. Jeg tror ham her, han er en gave og sådan at drible med. Og det er jo nok sådan noget, jeg godt kan lide. Hans finesse, jeg kan huske tilbage i tiden, hans finesse var så broken. Okay, EA, der overraskede godt nok positivt. Fair play. Jeg var sikker på, at vi skulle se sådan noget Alan Shearer, eller Lineker, eller Littmann, eller et eller andet. Bare fordi vi fik det der brasilianske navnekøb, gik i startopstillingen. Og nu har vi simpelthen fået endnu en icon til startopstillingen. Det havde selvfølgelig været fint lige at få Baby Cruyff. Selvom det er en downgrade, men så kunne vi sælge den her. Og så købe den fuldstændig sindssygt. Jeg har det fint med ikke at få endnu en Roberto Carlos, for jeg havde hørt om nogen, der havde fået dublet af deres første. Og der er sådan, at det vil jeg da helst gerne undgå. Det gjorde jeg. Jeg får simpelthen George Best. Hvilket betyder, at jeg har det her hold nu. Og yderligere 900.000 coins at gøre op med. God damn. Det havde jeg ikke forventet, men fair nok. Så ja, det er simpelthen det, vi lukker den her video af på. Hvis I kunne lide den, så smid et stort like for den gode George Best, der er ankommet på holdet. Selvfølgelig subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Shout out til jer, der likede før. Til jer, der trykkede like, dengang jeg bad om det. Det var grunden til, at vi ikke fik Lineker, Shearer, Littmann og så videre. I er the real MVP's. Igen, tjek merch ud. Fredag, Black Friday, vildt tilbud, release en masse, det bliver fedt. Og ses vel bare igen næste gang. Hej hej.